Jeg er flyttet til Odense, og hvorfor fanden er jeg nu også det? Er det Camilla, der bare har hævet i mig og tvunget mig til at flytte til byen? Eller er det min egen beslutning? Eller er det fordi, jeg er ham fra gutterne, som ingen rigtig snakker med? Tobias, det er ham, der altid blevet drillet af dem, ikke? Det er ham, der er outsider. Altså, det er jo ham fra gutterne, som ingen rigtig snakker med. Det er jo derfor, der ikke er nogen af gutterne, der snakker med ham. Hvad fanden er det der? Er det fordi, der er ingen, der snakker med mig, og derfor bare flygtet ud af byen, som var jeg en tilfældig person, der var inde at se et Johnny Gade comedy show? Der er mange spørgsmål. Hui, hvor har I også stillet en del spørgsmål, siden jeg er rykket til Odense. Og det forstår jeg også godt. Det er fucking random. Men det er nu engang her, vi er havnet. Nu tænker I, om vil du så få en hel video til at handle om, hvorfor du er flyttet til Odense? Ja, det er basically det, der kommer til at ske. Hvorfor er jeg havnet i Odense? Jeg laver den her video, fordi jeg kunne forestille mig, at der er mange af jer, der sidder derude og enten skal til at flytte, eller ved, I skal flytte om nogle år, og måske har København som en del af jeres overvejelser. Og der vil jeg lige komme med mit point of view med, hvordan min oplevelse har været som landsbytos at flytte til Københavnstrup. For det er ingen hemmelighed, at jeg er vokset op på Lars Tønskens mark, ude på Bøgelandet, hvor kraverne for længst er vendt den anden vej. Er den der bil? Ja, det er den der. Hvad er det for en bil? Det er en Renault Clio. Hvor hurtigt kører sådan en på literen? Hvornår er det? Det kan man ikke sige. Og den eneste ven, man kunne lege med på vejen, det var Henning på 56 og hans kakelakker. Men alligevel havde jeg aldrig forestillet mig, at jeg skulle flytte til fucking Københavnstrup. De eneste gange, jeg havde været i København, det var, når jeg skulle ind og se Brøndby spille med min far, eller når man skulle ind på et eller andet tagligt museum med sin klasse. Så København, det var et sted, jeg besøgte. Det skulle ikke være et sted, jeg boede. Slap nu af med at sige, at Brøndby Stadion ikke ligger i København. Det ved jeg jo for helvede godt, det ikke gør. Men at jeg skulle bo i København, det var aldrig en del af mine overvejelser. Men i 2016 begyndte jeg min YouTube-rejse, og det er en lang historie, som jeg vil spare jer lidt for. Der vidste jeg godt, at hvis man for alvor skulle slå igennem som YouTuber, så skulle du nok ind til storbyen. Så var det nok en dum idé at bo i Undløse, hvor de eneste mennesker, du mødte, det var herre og fru Danmark nede i dagligbrusen. Men så i 2019, da jeg blev færdig med gymnasiet, så kunne jeg godt lidt fornemme, hvor min YouTube-kanal var på vej hen. Den begyndte at peak, og der vidste jeg, at jeg blev sgu nok nødt til at bide i det sure æble og forlade landsbyen, for ligesom at prøve at jagte den her YouTube-drøm. Og her der begyndte gutterne at lave sjov med, kunne det ikke være sindssygt, hvis vi lige fandt et gutterne hus til os 7 gutter. Og af en eller anden årsag, så har vi alle sammen fået en hjerneblødning på præcis samme tidspunkt, for det endte faktisk med, at vi var ude og kigge på 2 forskellige huse. Men vi måtte rimelig hurtigt konstatere, at det er jævnt svært at finde et hus med 9 værelser. Så vi skrottede planen, måtte indse, at det var nok bedst ville være. Og det er jeg satan resten med glad for den dag i dag, for fy for havde jeg ikke kunne holde ud og bo sammen med 6 andre gutter, der var lige så sindssyge som jeg selv var. Men da vi så ligesom havde konstateret, at det nok ikke rigtig blev en ting, det her med at bo sammen alle sammen, så fik jeg et opkald fra Jeppe Nølgaard, som ringede og spurgte, om vi ikke skulle prøve at finde en lejlighed sammen. Og uden at tøve sagde jeg ja, for helvede. Men lige inden vi skulle til at kigge på lejlighed, så fik vi lige en besked fra Benja, der fortalte, at ham og hans ekskæreste var gået fra hinanden, så han stod uden bolig. Og der var det jo ligesom oplagt at tage ham med ombord og lige give ham en hjælpende hånd, og så havde vi det jo pissegodt alle 3 sammen. Så der fandt vi ud af, at det var simpelthen det, der skulle ske. Vi skulle finde et sted at bo. Og undervejs var Jeppe og jeg også blevet single, så nu var der lagt i kakkeloven til den helt store party, hvis I forstår sådan en lille en. Vi søgte efter lejlighed både i Ringsted, kan jeg huske, og i Roskilde, og selvfølgelig også i København. Men vi blev enige om, at det var nok bedst at sigte efter København, fordi det var det, der gav mest mening i forhold til vores job. Og jeg kunne ligesom godt se, at det var nok det, der gav mest mening på det tidspunkt. Vi endte med i alt at se 2 lejligheder. Vi så en på Amager, som egentlig var ganske udmærket. Den var rimelig flot, men den lå et lortested. Men så vi også en anden lejlighed ved Ørestad, som endte med at blive den lejlighed, vi ligesom takkede ja til, fordi den havde de kriterier, vi havde som krav. Så vi endte med at flytte ind til Ørestad, som er udkants København. Men for en landsbybom som mig, så er Ørestad, det er fucking København. Der er ligeglad, hvad du siger. Oj, så er der jo også lige noget med noget rabat hos MyProtein. I dag, kun i dag, kan du få 42% på sådan et par lækre shorts med en matchende t-shirt eller nogle andre shorts matchende med en anden t-shirt. Den er sindssygt, den her. Jeg fucking elsker den her. Den er vanvittig. Eller nogle helt basic sorte shorts eller en helt tredje t-shirt. Den er virkelig billig, altså vi snakker sådan noget 100 kroner eller sådan noget. Ja, hvis du kunne tænke dig noget af det, så er det kun i dag. 42%, du skal være hurtig, hvis du gerne vil have nogle rabatter. Det er kun i dag. Fik jeg sagt, det var kun i dag? Det er i hvert fald kun i dag. Rabatkoden er som altid Tobias MP og vil give 42%. Fik jeg sagt, at det var kun i dag inde på MyProtein. Nu skal vi lige videre til det, video faktisk handlede om. Og her flyttede vi så ind 3 styks single gutter, der bare skulle ud og brage den af. Men så kom corona ellers ind og bankede på døren og sagde, no guys. Planen om at skulle ud i nattelivet og ligesom ødelægge byen med vores kæmpe egoer, den blev ligesom lidt slukket, da corona lige meldte sin ankomst. Så vi endte med at bruge det meste af tiden hjemme i lejligheden, og det var bare, der er gode minder. Der er også nogle dårlige minder. Der er helt klart flest gode minder. Jeg har aldrig sparket mester. Men det her, det kilder mig. Jeg svører det, jeg. Tobi har lige tabt den her pande her ned over hans tog. Er du okay, bro? Nej.
Er du okay? Nå ja, så fik jeg en kæreste, en rigtig coronakæreste, og det gjorde Benja egentlig også. Så lige pludselig så stod Jeppe som den eneste single i den her lejlighed i København. Benja valgte at flytte sammen med sin kæreste Celeste, hvilket var helt fair. Og nu stod Jeppe og jeg så i den situation, at vi akut havde brug for nogle nye roomies, og der kom Oscar Elias. Men igen, jeg havde kæreste på, så det var primært Jeppe og Oscar Elias, der ligesom kunne tage ud og lave de her sjove tabyen-single-drenge, hygge, hørende ting. Og jeg var mest ham, der blev hjemme i weekenderne og var sammen med Camilla, fordi det var de eneste tidspunkter, hun kunne være sammen på. Så der blev foråret ligesom skidt lidt for bukkene der, og jeg kunne godt mærke, at jeg røg mere og mere ud af det her fællesskab, og havde meget, meget svært ved det her med både at skulle tilfredsstille drengene, og også skulle tilfredsstille Camilla. Så det var en meget, meget svær tid. Jeg synes jo stadig, det var helt fantastisk at bo sammen med drengene. Men det var svært at bo sammen med tre gutter, der godt ville ud og brage den fredag og lørdag, og helst også et par af de andre hverdage, når man egentlig bare selv havde lyst til at ligge hjemme på sofaen og snolle noget chips og dip til en god Netflix-serie. Fordi jeg har aldrig været den største festdag. Jeg elsker at tage ud og hygge mig, men der skal som regel være en anden. Jeg er ikke typen, der tager ud og brager den fredag eller lørdag. Det har jeg aldrig været. Og nu bliver det lidt interessant, fordi at det var på det her tidspunkt, at jeg havde boet i København i 2 år, og jeg havde formået at få 0 nye venner. Og der kan man sige, jamen er jeg bare sådan en type, men der ikke kan få venner? Det kan godt være, men jeg havde simpelthen formået at få 0 nye venner på de her 2 år. Og corona har da helt sikkert også haft en finger med i spillet, men jeg tror primært bare, at jeg havde det meget svært ved at være i København, og jeg havde det svært ved københavnere. Og jeg tror måske en af årsagerne til det er fordi, at de her typer, der er i København, er nogle andre typer i forhold til dem, jeg normalt plejer at hænge ud med. Der er lidt mere arrogance, der er måske lidt mere du din egen lykkes smed-agtigt. Vi giver ikke rigtig en fuck for andre end os selv. Det er generelt sådan, verden er, bror. Den er kold, bror. Verden er kold. Men nu kom tiden, og Camilla og jeg, vi fandt en rigtig dejlig lejlighed. Også ved Ørestad, som egentlig var en super fin lejlighed. Den var lille, og den var rigtig dyr, men den var egentlig okay. Jeg kunne mærke, at det virkelig var godt for mig. Jeg følte, at min hverdag begyndte at give mening. Jeg følte, at jeg havde noget at stå op til. Og jeg føler sådan, at jeg generelt begyndte at tage mit liv lidt mere seriøst. Og byen var noget, jeg skubbede helt ud af mit liv. Jeg begyndte at fokusere 100% på mig selv, og det der gjorde mig glad. Jeg begyndte også at løbe, fordi jeg fandt ud af, at det gav nogle endorfiner til hjernen, som gav noget, der bare sparkede røv en hel dag, og var en fucking fed oplevelse. Så begyndte at gå lidt mere op i at vågne op hver dag og være glad og tilfreds. Men historien var den samme som før. Jeg havde stadig ikke formået at få nogle nye venner i København, og kom frem til, at jeg bare generelt havde svært ved at mingle med de her typer, der er i København. Det skal vi sige, at jeg har spillet i en fodboldklub i alle de år, jeg har boet i København. En klub, der hedder Hækland. Og i den her klub var der 30-40 unge gutter, som jeg jo kunne blive venner med, men jeg formåede ikke at blive venner med nogen af dem, fordi jeg føler, det hele var sådan noget sådan overfladiske forhold. Og ud af de her 30-40 personer, var der ikke én af dem, jeg sås med i privaten. Udelukkende fordi, at jeg havde det fucking svært ved at omgås med københavnere. Jeg følte, at det hele var sådan lidt overfladisk og en lille smule falsk. Og der skal lige siges, at jeg selvfølgelig skal skære alle københavnere over i én kamp. Det er ikke det, jeg er ude efter. Der var der 100% nogle stykker, der var mega nice. Jeg mødte dem bare aldrig rigtigt. Men nu til det spørgsmål, som jeg ved mange af jer sidder med, og som I endnu ikke har fået svar på. Hvorfor er jeg fucking flyttet fra København til Fyn? Det er et godt spørgsmål, og det er faktisk en rigtig, rigtig sjov historie, hvis jeg selv skulle sige det. Så den får I da, tænker jeg. Altså, I skal godt få den jo. Det var den 31. juli i sommer, der var vi til en grillaften hos Shaz og Mika, som havde inviteret alle, der havde deltaget i deres gameshow, med til en grillaften hjemme hos dem. Og at den her aften skulle ende med at få så stor betydning for min fremtid, det havde jeg ikke set komme. Til den her grillaften, der møder jeg Amanda og Christian, og jeg har ikke som sådan snakket med Christian før, kun lidt til gameshowet. Men han var en møg nice fyr, og vi falder hurtigt i snak, og jeg kan tydeligt huske, at han vender sig rundt, og så spørger han mig, hvordan er det at bo i København? Hvor jeg uden at tøve kigger på ham og siger, at det er fucking lort. Og der kommer det sådan lidt bag på mig, hvor fanden sagde jeg det? Altså, er det det, jeg føler? Hvis det er det, jeg føler, hvad fuck laver jeg så i København? Og det spørger han så også om, jamen, hvad laver du der så? Og her spørger Christian så igen, hvorfor flyttede I ikke til Fyn? Og jeg kigger på ham og sådan, bro, hvad fuck skal jeg lave på Fyn? Jeg har ingenting på Fyn. Hvorefter så Christian tilføjer, jamen, du har da mig. Og jeg tænkte, okay, cool. Altså, så er det mindst en, jeg vil kunne snakke med. Han er lige blevet far. Kæmpe tillykke til Amanda og Christian. Det er fandme stort. Men ja, vi snakkede mega godt. Vi havde ret mange ens holdninger omkring København og store byer generelt. Hvor han så sagde, prøv at høre, I skal flytte til Fyn. I kommer til at elske det. Så fik jeg lige lidt mere gluk, gluk, gluk og drik. Og det endte med, at halv time efter, gik jeg hen til Camilla. Så sagde jeg, skat. Skal vi? Ej, jeg sagde, skat. Vi skal flytte. Jeg sagde, skat.
skal vi flytte til Fyn? Og hun kigger på mig som om sådan, hvad snakker du om? Altså, hvorfor siger du det? Uden at tøve, så siger hun ja. Selvfølgelig gør hun det, for helvede. Alle hendes veninder, alle hendes familie, alt er herovre. Og jeg prøvede sådan ligesom at regne ud, hvad har jeg egentlig at miste? Og det tænker jeg stadig over. Hvad fanden har jeg egentlig at miste? Altså, jeg havde gutterne selvfølgelig. Dem kommer jeg til at være lidt længere væk fra. Men igen, jeg har lavet 0 nye venner på 3 år. Det er et rimelig dårligt udgangspunkt, hvis man gerne vil bo i København. Men jeg kunne se på Camilla, at hun blev helt vildt glad. Og lige pludselig så gav det helt bare mening. Og så skulle jeg bare få hende væk fra København. Jeg blev ved med at få sådan signaler fra, at du skal væk, du skal væk. Et eksempel, der skete kort tid inden. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var samme dag. Vi var ved metroen, og så ser jeg sådan en flok unge gutter, der står op øverst på rulletrapperne og står og spytter på folk. Det er København. Kommer så ind i metroen, og så er der lige en flok gutter, der lige føler, at de skal råbe Åh, Tobias Møller, din kæreste er fucking lækker. Det er København. Og det var som om, det lige gav det sidste skub til, at jamen selvfølgelig skal du bo her. Hvad er det for nogle omgivelser, du fucking er i? Dagen efter den her grillaften gik vi hjem, søgte lige på boligportalen, fandt en lejlighed i Odense. 4 dage efter tog vi til Odense, skrev under på en lejlighed. Det er den hurtigste beslutning, jeg nogensinde har taget. Altså, normalt er jeg typen, der skal bruge rigtig lang tid på store beslutninger, fordi jeg synes, det er fucking nøjeren at træffe store beslutninger. Så det var en helt ny side af mig selv, der bare sagde, det her gør du. Du gør det nu. Altså, all in. Så vi smider hele bunken. Nu rykker vi. Så får lige at svare på det her spørgsmål, jeg stillede tidligere i videoen. Er gutterne og jeg uvenner? Nej, det er vi ikke. Var det Camilla, der traf beslutningen? Nej, det var faktisk det lige modsatte. Det var mig, der hævde lidt i hende og sagde, kom nu, lad os lige gøre det. Og det er der mange, der ikke forstår, men det er det. Fordi jeg fik en hjerneblødning, så jeg skal bare væk, åbenbart. Drengene havde svært ved at forstå, at jeg ville så langt væk, hvilket giver totalt god mening. Det er også en what the fuck beslutning. Men generelt vil jeg sige, at de har været rigtig søde, og de forstår mig faktisk også godt, de fleste af dem, siger de. Jeg ved ikke, om de lyver jo. På grund af et nyt projekt kommer jeg til at være rigtig meget i København, og det kan jeg ikke fortælle en skid om. Jeg ved godt, det er sådan noget. Sorry, man. Men jeg kommer stadig til at se gutterne rimelig jævnligt. Så det er fucking skønt. Så nu har jeg boet i Odense i præcis en måned. Generelt vil jeg sige, at jeg føler mig meget mere velkommen. Altså bare når du tager ned og handler, så får du fandme et smil med på vejen. Og ikke sådan en lille dask på vej ud, ligesom man gjorde i den gamle Rema 1000. Du får et smil med, du får en hilsen. Hej min ven, skal du have en brunsfjerde lige at gå hjem på og hygge? Du får et smil fra folk. Folk flytter sig, når du går, i stedet for at man selv skal flytte sig. Det lød fucking nok af. Men i hvert fald føler jeg mig generelt meget mere velkommen herover. Det er som om, at det hele er lidt mere lay low. Altså. Men igen, det er sådan, jeg har det. Og jeg vil sige, at hvis du er frisk på at flytte til København, vil jeg selvfølgelig ikke tale dig fra det, selvom jeg lige har brugt rigtig mange minutter på at gøre det. Du skal fucking bare flytte til København, hvis du gerne vil det. Jeg er rimelig opsat på, at jeg ikke skal tilbage til København, men det hænger måske også sammen med, at jeg er en lille landsbybums. København er simpelthen bare en stor mundfuld. Jeg har svært ved at mingle med folk derovre, fordi de kører et andet tempo, end jeg selv gør. Men hvis du er en ung gut eller gutinde, der er frisk på noget grineren og frisk på at prøve noget nyt, så skal du da helt klart give dig kast med København. Bare lige sørg for at minkle dig lidt bedre, end jeg har gjort. I her til sidst er der nok også nogle af jer, der tænker, ja, hvad med prisen? Altså, der må da være en kæmpe besparelse i at flytte til Odense. Og fuck ja, yeah, der var en kæmpe besparelse, mand. Vores sidste lejlighed kostede ca. 12.500 for 2 værelser. Nu er vi flyttet til Odense, og den her lejlighed koster lige omkring 9.000 med vand og varme for et værelse mere. Og 20 kvadratmeter mere. Så kan du ligesom selv lige lave en hovedregning og finde ud af, jamen er det egentlig bedre? Ja, det er rimelig fucking meget bedre, for jeg har fået mit eget kontor, som jeg står inde på nu. Det er jo sindssygt altså. Så ja, på den måde, der er det også en god måde at lave en opsparing på. Flyt til Odense. Nu skal vi se, hvad det her det kan. Jeg er fucking spændt på det. Jeg glæder mig til at møde nogle nye mennesker. Jeg glæder mig til at tage og se Odense spille fodbold, fordi deres stadion ligger lige hernede. Og jeg glæder mig til at gå en tur ind i Go-Gain og gå ind i magklubben og få noget lækker mag, og jeg glæder mig til banegården og prøve letbanen hele vejen rundt, stejse igennem Odense. Det bliver en fantastisk oplevelse, og jeg er glad for, at I støtter mig. Det ved jeg ikke, om I gør. I hvert fald, så var det alt for mig, og jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg prøver så godt jeg kan at få den her kanal til at køre lidt igen. Den har været lidt stillestående, men det er simpelthen fordi, at jeg har lagt fucking meget energi i Tobi og Camilla kanalen. Sammen med Camilla, som gør det fucking godt på den kanal også. Så hvis I kan se det nu, tjek lige Tobi og Camilla ud. Skriv noget i kommentaren, hvor i landet du bor, om du er glad for at bo der. I hvert fald begynder et nyt kapitel nu, og jeg glæder mig sindssygt meget til at se omgivelserne. Tak fordi I har set med. Hej. Det var fucking underligt, den der slutning.